Smag så, Olga. For hvad fanden laver du i køkkenet? Din mad, den smager sgu da for forordnet katteblære. Det skulle da jeres mor, der har sagt, at jeg skal lave mad, fordi hun arbejder. Må den røve, så er det sgu hendes skyld. Jamen så går mig og flæsker det lige op og forstyrre hende. Mor, hvad fanden tænker du på? Og lad far lave mad. Du giver os jo alle sammen risiko for salmonella. Klap dog af, vi bestiller bare en pizza, som vi plejer, når far laver mad. Okay, så men må vi så gerne se på, hvad fanden er du laver? Okay, så lad gå det, men så skal I kraftpætte vente med os holde jeres kæft. Hey Moe, må vi egentlig godt spille lidt Minecraft på din computer? Ej, Olga, din åndsbold, du kan sgu da se at arbejde. Bare fordi jeg tabte dig 5 gange ved fødslen, betyder det ikke, du skal være så retarderet. Jeg kan da lige hjælpe dig lidt, så det går lidt hurtigere. Først for Olga, din retarderede møgsæk. Hvad fanden vil jeg have i små hjerneskade testikelhujer? Der er sgu da forbud imod at æge i bus. Det var Fiona Forhud, der var så fed, jeg ikke kunne vente. Det er lidt, så det går lidt hurtigere. Hvad fanden er det, du laver, Olga, din retarderede møgsæk? Næste gang du rører min computer, så rører du fandme organ, er du med? Olga, din retarderede fødselsdag. Hvad satan sker der rundt deroppe? Dumme lille kælling. Olga, din retarderede har ødelagt det computer. Hvad skal jeg da gøre ved det? Jeg kan finde ud af din smørbold. Nu går ned og laver med, og så ordner du den computer.